Martin Hansen starter en enkelt hest i dag. Det er Zarek, der kommer ud i femte løb med nummer 3. Den har set meget formstærk ud. Hvad er det dig, det indtryk, Martin? Jamen, det er det samme indtryk, jeg har. Han er egentlig nærmest bare gået fremad fra start til start. Og her sidste gang var vi jo vældig uheldige, og Michael var super tilfreds med ham og forbandet over, at han blev påkørt i sidste sving, for han havde masser at køre med, så det var rigtig træls. Men hesten, den er i hvert fald med pil opad. Og ja, konkurrenten, renterne, hvordan vurderer I dem? Jamen altså, på papiret er det jo nogen, han skal kunne løbe op med, synes jeg. Det er klart, der skal nogle ting, der skal flaske undervejs og sådan noget der, men jeg synes, det ser på papiret ser det rigtig godt ud. Der kom jo faktisk 2 galopper senest. Har I været ude og kigge på balanceudstyr til i dag, eller kommer den som sidst? Nej, han kommer som sidst. Første galop var vel lidt Michaels skyld. Han havde ændret nogle ting og længe tjekken og sådan noget der. Vi spænder tjekken op igen, og så får Michael anden vogn på. Det var også noget, det han beklagede sig lidt over. Så vi ændrer nogle små ting, men hesten kommer i samme balanceudstyr. Og hvor højt tør du så sætte skudsmålet i dag? Jeg synes jo, han skal være blandt de 3, og med lidt tur på vejen, så skal han kunne gøre mere op om sejren, synes jeg. Lige til sidst, Martin, der står en frisk Holger Danske her, og så tænker man, hvad er det for en lillebror til Eddie the Eagle, fortæller familien Lønborg. Hvad skal der ske med Holger Danske? Jamen, han skal hernede og starte i børnehaven nede ved mig her de næste halvanden måneds tid, og så skal han på sommerferie op ved Michael igen, og så til september begynder livet for alvor. Så jeg kan høre, at samarbejdet med specielt Michael Lønborg, det kører bare derudad? Ja, det er helt perfekt. Jeg er super tilfreds med, hvordan vores samarbejde det kører. God weekend. I lige måde.